Hobbiten, kapitel 5, del 1, gåder i mørket. Da Bilbo åbnede øjnene, måtte han spekulere på, om han nu også virkelig havde åbnet dem, for det var akkurat lige så mørkt, som når han holdt dem lukket. Der var ingen nogen steder i nærheden af ham, forestillede han sig rædsel. Han kunne intet høre, intet se, og det eneste, han kunne føle, var stengulvet. Han rejste sig meget langsomt og famlede omkring på alle fire, til han rørte ved tunnelens væg. Men hverken op eller ned kunne han finde noget som helst. Ikke det mindste. Ingen spor af bjergtrol, ingen spor af dværge. Det svimlede for ham. Og han var absolut ikke sikker på, i hvilken retning de havde været ved at gå, da han faldt. Han gættede så godt han kunne og kravlede afsted et langt stykke, til hans hånd stødte på noget, der lå på gulvet i tunnelen og føltes som en ganske lille ring af koldt metal. Det var et vendepunkt i hans livsbane, men det vidste han ikke. Han stak ringen i lommen næsten uden at tænke over det. Det var tilsyneladende heller ikke til nogen nyttelige øjeblikket. Han kravlede ikke meget længere, men satte sig ned på det kolde gulv og gav sig længe helt hen i sin elendighed. Han tænkte på, hvordan han havde stået og stegt bacon og spejtet æg i sit eget køkken derhjemme, for hans mave sagde ham, at det ville være på høj tid at få et eller andet at spise, men det gjorde ham kun endnu mere elendig. Han kunne ikke finde ud af, hvad han skulle gøre. Han kunne heller ikke finde ud af, hvad der var sket, eller hvorfor han var blevet efterladt i de andre. Og hvis han var blevet efterladt af dem, hvorfor bjergtrollene så ikke havde fanget ham. Ja, ikke engang, hvorfor han havde så ondt i hovedet. Sandheden var, at han havde ligget stille uden at kunne se eller tænke i et meget mørkt hjørne i meget lang tid. Da der var gået nogen tid, gav han sig til at famle efter sin pibe. Den var ikke knækket, det var der altid noget. Så fandt han sin tobakspung, og der var tobak i den, og det var endnu bedre. Så famlede han efter tændstikker, men kunne slet ingen finde, og det slog ham helt ud. Da han kom til fornuft igen, blev han klar over, at det var ganske godt. Hvad videre måtte være sket ham, hvis han havde strøget tændstikker og røbet sig ved lugten af tobak i disse mørke huller på det forfærdelige sted. Men i øjeblikket følte han sig meget skuffet. Mens han bankede, slog sig på alle lommer og famlede rundt omkring efter tændstikker, kom hans hånd til at røre ved hæftet på en lille svær, den lille dakkert, som han havde fået hos trollene. Han havde helt glemt den, og heldigvis havde bjergtrollen heller ikke lagt mærke til den, fordi han bar den under bukserne. Nu trak han den. Den skinnede og blev uklar for hans øjne. Så er der altså også en elverklinge, tænkte han, og bjergtrollen er altså ikke lige i nærheden, selvom de heller ikke er tilstrækkeligt langt borte. På en eller anden måde følte han sig trøstet. Der var noget fornemt i at bære en klinge, der var smedet i Gondolin til bjergtrollkrigene, som der blev sunget så mange sange om. Og han havde også lagt mærke til, at den slags våben gjorde stort indtryk på de bjergtrolle, der pludselig stod over for dem. Gå tilbage, tænkte han. Nej, det nytter ikke. Gå til siden? Umuligt. Gå fremad? Det er det eneste, der er at gøre. Videre med os. Så rejste han sig og gik afsted med sit lille svær foran sig. Med den ene hånd følte han væggen. Hans hjerte hamrede og bankede. Nu befandt Bilbo sig sandelig i det, man kalder en knibe. Men I må huske, at det var en knibe, der ikke var helt så alvorlig for ham, som den ville have været for mig eller for jer. Hobbiter er ikke helt som almindelige folk, og selvom deres huller er rare og hyggelige, velventilerede steder, der ikke har meget at gøre med bjergtrollenes tunneler, er de dog mere vant til at grave gange, end vi er, og de er altså ikke så let ved at miste deres retningsfornemmelse under jorden. Ikke når deres hoveder er kommet sig efter at have fået et ordentligt gok. Desuden bevæger de sig meget stille. De er let ved at skjule sig. De kommer så fantastisk hurtigt, når de er faldet og slået sig. Og de har et forråd af visdom og kloge talemåder, som menneskene enten aldrig har hørt om, eller også har glemt for længe siden. Alligevel vil jeg ikke have brugt mig om at være i her sikker sted. Det var, som om tunnelen ingen ende havde. Det eneste, han vidste, var, at den stadig førte jævnt nedad og stadig holdt samme retning, selvom den slog sving hister her. Nu og da var der en sidegang. Det sagde sværdets glimten ham, og han følte det med hånden mod væggen.
Det tog han sig ikke af, men han skyndte sig forbi af skræk for bjergtrolde med halvt indbilde mørke væsener, der kom ud af dem. Videre og videre gik han, og stadig nedad. Og stadig hørte han ikke andet end flagermus, der virvlede forbi hans øre. Først forskrækkede det ham, men efterhånden skete det så tit, at han blev ligeglad. Jeg ved ikke, hvor længe han blev ved på den måde. Han brød sig ikke om at gå videre, og han vågede ikke at standse. Videre, videre, indtil han var umådeligt træt. Det forekom ham som at være hele vejen til i morgen og henover i morgen til dagene på den anden side. Pludselig trådte han uden varsel i noget vand. Det var iskoldt. Han standsede bræt. Han anede ikke, om det var en vandpyt på stien eller bredden af en dyb, mørk, underjordisk flod. Sværet skinnede næsten slet ikke. Han lyttede, og når han hørte godt efter, kunne han høre dråber, der dryppede ned i vandet fra et loft, han ikke kunne se. Men der lød ikke til at være nogen andre lyde. Så må det være en vandpyt eller en sø, og ikke en underjordisk flod. Alligevel vågede han ikke at træde ud i den i mørket. Han kunne ikke svømme, og han kom også til at tænke på vimlige, slimede væsner, der sprællede rundt i vandet med store, udstående, blinde øjne. Der lever mærkelige væsener i dammer og søer i bjergenes indre. Fisk, hvis forfædre har svømmet ind for himlen, må vide hvor mange år siden, og som aldrig har svømmet ud igen. Og deres øjne er blevet større og større i deres forsøg på at se i mørke. Og der var andre væsener, som er mere slimet end fisk. Selv i de tunneler og huler, som bjergtrollene havde gravet til sig selv, findes der andre væsener, som ikke kendes af dem, der har snedet sig ind for at lægge sig i mørke. Nogle af disse huler går tilbage til tidernes begyndelse, til tiden før bjergtrollene, som kun har udvidet dem og lavet gang mellem dem, og de oprindelige ejere lister sig stadig rundt og snuser i hjørner og kroge der. Dybt nede i det mørke vand boede gamle Gollum, et lille slimet væsen. Jeg ved ikke, hvor han kom fra eller hvad han var. Han var Gollum. Så mørk som mørket, bortset fra to runde, blege øjne i det magre ansigt. Han havde en lille båd, og han roede ganske stille rundt på søen, for det var en sø, en stor, dyb, dødsens kold sø. Han padlede afsted med sine store fødder, der hang ud over siden, men han lavede aldrig så meget som en lille bølge. Ikke han. Han søgte med sine blege, lampeagtige øjne efter blinde fisk, som han greb hurtigere end tanken med sine lange fingre. Han kunne også godt lide kød. Han syntes, at bjergtrold var dejligt, når han kunne få fat i det, men han passede på, at de aldrig afslørede ham. Han kvalte dem bare bagfra, hvis de kom derned alene i et eller andet sted i nærheden af søens bred, når han var ude at snuse. Det gjorde de meget sjældent, for de havde en fornemmelse af, at der var noget ubehageligt, som lurede på dem dernede ved selve bjergets rod. De var nået til søen, da de gravede deres tunneler for længe siden, og de opdagede, at de ikke kunne komme videre, så der endte den vej, de havde gravet i den retning. Og der var ingen mening i at gå den vej, hvis den store bjergtrold ikke sendte dem. Samtidig fik han lyst til fisk fra søen, og samtidig kom hverken bjergtrold eller fisk tilbage. Gollum selv boede på en slimet klippeø midt i søen. Netop nu var han ved at jagtage Bilbo på afstand. Han brugte sine blege øjne som kikkert. Bilbo kunne ikke se ham, men han undrede sig en helt del over Bilbo, for han kunne se, at det ikke var nogen bjergtrold. Gollum steg op i sin båd og støtte den fra land, mens Bilbo sad på bredden og helt forvirret. Han vidste hverken ud eller ind. Pludselig kom Gollum hen til ham. Han viskede og væsede. Plasker og veltiner også, min dyrebar. Det bliver et helt festmåltid. Det er i hvert fald blive en lækker mundfuld for os, Gollum. Da han sagde Gollum, frembragte han en frygtelig gurgende lyd i struben. Det var den måde, han havde fået sit navn, selvom han kaldte sig selv min dyrebar. Hobbiten var ved at hoppe ud af sit skin, da det ene væsen nåede hans øre, og pludselig så han de blege øjne, der stirrede på ham. Hvem er du? Sagde han og stak sin dakkert hen foran ham. Hvad er han for en, min dyrebar? Hviskede Gollum, som altid talte med sig selv, fordi han aldrig havde andre at tale med. Det var det, han var kommet for at finde ud af. For lige i øjeblikket var han i grunden ikke særlig sulten, kun nysgerrig.
Ellers ville han have grebet til først og visket bagefter. Mit navn er Bilbo Sækker. Jeg er kommet bort fra dværgen og troldmanden, og jeg er ikke klar over, hvor jeg er. Hvis jeg bare kan komme væk, så bryder jeg mig heller ikke om at få det at vide. Hvad er det, han har i sin hær? Spurgte Gollum og så på sværet, som han ikke rigtig synes om. Et svær. En klinge, der stammer fra Gondolin. Shhh, sagde Gollum og blev ligefrem høflig. Måske kan du sidde her og snakke en lille smule med den, min dyrbar. Den kan vist godt lide gåder. Det kan da være, den kan, ikke? Han ville meget gerne vise sig venlig, i hvert fald lige i øjeblikket, og til han havde fundet ud af mere om sværet hobbiten. Om han virkelig skulle være helt alene, om han var god at spise, og om Gollum virkelig var sulten. Gåder var det eneste, han kunne komme i tanke om. At stille dem, og så om tider at gætte dem, havde været den eneste leg, han nogensinde havde leget med de andre underlige væsener, der sad i deres huller for længe, længe siden, før han mistede alle sine venner og blev drevet bort alene og sneg sig nedad, ind i mørket under bjergene. Udmærket, sagde Bilbo, som var ivrig efter at slå til, indtil han havde fundet ud mere om det væsen. Om det var helt alene, om det var vredt eller sultent, eller om det var en ven af bjergtrollene. Du kan spørge først, sagde han, fordi han ikke havde haft tid til at komme i tanke om en gåde. Så væsede Gollum. Rødderne ser intet øje. Træerne er ej så høje. Der er langt til dettes top. Vokser aldrig højere op. Det er da let, sagde Bilbo. Det må være bjerget. Gætter den så let? Vi må holde en konkurrence med den, min dyrbar. Hvis dyrbar spørger, og den ikke kan svare, så spiser vi den, min dyrbar. Hvis den spørger os, og vi ikke kan svare, så gør vi, hvad den vil have, ikke? Vi viser den vejen ud, ja. Godt, sagde Bilbo, der ikke vågede at være uenig med ham. Hans hoved var ved at sprænges for at komme i tanke om gåder, der kunne frelse ham fra at blive spist. 30 heste på en bakke. De kan gnaske, de kan smaske, og så kan de også snakke. Det var den eneste, han kunne komme i tanke om. Og han tænkte temmelig meget på det med at spise. Det var en temmelig gammel gåde, og Gollum kendte svaret lige så godt, som I gør. Det er da elgammel, væsede han. Tænder, min dyrbare. Vi har nu kun 6. Så stillede han sin anden gåde. Hør, den skriger uden røst. Se, den flyver vingeløst. Den kan bide uden tænder, uden mund. Den ler og skinner. Et øjeblik, udbrød Bilbo, som stadig følte ubehag ved tanken om noget med at spise. Heldigvis havde han hørt noget i den retning før. Han tænkte sig godt om at komme i tanke om svaret. Blæsten selvfølgelig, sagde han. Og han var så tilfreds, at han fik lavet en gåde på stedet. Den her vil forvirre sådan et forbandet lille underjordisk kryb, tænkte han. Et øje i et blåt fjæs. Så et øje i et grønt fjæs. Det er som dette øje, sagde det første øje, men det ene nær ved jorden, og det andet langt fra jorden. Shhh, sagde Gollum. Han havde været under jorden meget, meget længe, og var ved at glemme den slags ting. Men netop som Bilbo var begyndt at håbe, at det elendige væsen ikke skulle kunne svare, kom Gollum i tanke om noget fra den tid, for meget længe siden, da han boede med sin bedstemor i et hul, i en høj ved en flod. Shh, min dyrbar, sagde han. Det er solen, der skinner på bællisblomsterne. Men denne almindelige slags overjordiske gåder trættede ham, og desuden mindede de ham om en tid, hvor han havde været mindre ensom, mindre låsk og vemmelig, og det gjorde ham i dårlig humør. Hvad mere var, det gjorde ham sulten. Så denne gang prøvede han noget, der var lidt vanskeligere og mere ubehageligt. Kan ikke ses og ikke røres, ikke lugtes, ikke høres, er bag stjerner under muld, fylder op det tomme hul, kommer først og følger atter, ender liv og dræber latter. Uheldigvis for Gollum havde Bilbo hørt den slags før, og desuden var svaren rundt omkring ham. Mørke, sagde han uden så meget som at klø sig i hovedet eller tænke sig om. En kasse uden nøgle, lås og hængsel, dog for en gylden skat er den et fængsel,
spurgte han for at vinde tid, til han kunne komme i tanke om en virkelig vanskelig gåde. Det her var en frygtelig gammel traver, tænkte han, selvom han ikke havde brugt de ord, man plejer. Men det viste sig at være en hård nød at knække for Gollum. Han væsede for sig selv og svarede stadig ikke. Han viskede og spruttede. Efter et stykke tid blev Bilbo tålmodig. Nå, hvad er det så? Svaret ikke en kedel, der er ved at koge over, som du åbenbart mener, hvis man skal dømme efter den lyd, du laver. Giv os en chance. Lad den give os en chance, min dyrbare. Nå, sagde Bilbo efter at have givet ham lang betænkningstid. Hvad bliver det til med dit gætteri? Men pludselig kom Gollum i tanke om, at han havde stjålet æg fra fuglereder en gang for længe siden, og om hvordan han havde siddet ved flodbredden og lært sin bedstemor, at suge dem ud. Ægger, væsede han, det er ægger. Så spurgte han, ånder ikke er i live, kold som døden kan den blive, tørster ej, vil altid drikke, og den sprynje klirrer ikke. Han syntes selv, at den var meget let, fordi han altid tænkte på svaret, men han kunne ikke huske nogen bedre lige for øjeblikket, fordi han var helt udmattet af det æggespørgsmål. Men alligevel viste sig at være en hård nød at knække for stakkels Bilbo, som aldrig havde noget at gøre med vand, hvis da han da kunne blive fri for det. Jeg tænker nok, at I kan gætte svaret så lidt som ingenting, for I sidder jo behageligt hjemme og har ikke risikoen for at blive spist til at forstyrre jeres tankevirksomhed. Bilbo sad og rømmede sig et par gange, men der dukkede ikke noget svar op. Da der var gået et stykke tid, begyndte Gollum begejstret at væse til sig selv. Er den lækker, min dyrbar? Er den saftig? Er den dejlig sprød? Han begyndte at stirre på Bilbo fra mørket. Et lille øjeblik, sagde hobbiten skælvende. Jeg gav dig en god lang betænkningstid lige før. Den må skynde sig, sagde Gollum og begyndte at kravle op på bredden fra sin båd for at komme hen til Bilbo. Men da han stak sin lange svømmefødder ud i vandet, var der en fisk, som sprang op i forskrækkelse og faldt ned på Bilbos tæer. Sagde han, den er kold og klam. Og så gættede han det. Det er en fisk. Gollum var forfærdeligt skuffet, men Bilbo stillede en ny gåde så hurtigt han kunne, så Gollum måtte gå op i båden igen for at tænke. Fodløs lå på en fod, så kom to fod og satte sig på tre fod, og fire fod fik lidt. Det var faktisk ikke det helt rigtige tidspunkt at stille den gåde, men Bilbo havde travlt. Gollum ville måske have svært ved at gætte den, hvis han havde stillet den på et andet tidspunkt, men lige nu, hvor de lige havde talt om fisk, var fodløs ikke så forfærdeligt svær, og resten var ganske let. Det er en fisk på et lille bord, og en mand, der sidder ved bordet på en taburet, og så får katten fiskebenene. Og det er naturligvis et rigtigt svar. Så synes han, tiden var kommet til at spørge om noget virkelig svært og forfærdeligt. Han sagde, dette sluger alt og alle. Fugl og blomst og træ må falde, gnaver jern og bider ben, maler mel af hårde sten, vælter bjerg og knuser slot, dræber hver en mægtig drot. Stakkels Bilbo sad i mørket og tænkte på alle de forfærdelige kæmper og menneskeædende uhyre, som han havde hørt om i historier, men der var ingen af dem, der havde gjort alt det her på én gang. Han havde en fornemmelse af, at svaret måtte være noget helt andet, og han burde kende det, men han kunne ikke komme i tanke om det. Han begyndte at blive bange, og det hjælper ikke på tænkningen. Gollum begyndte at stige ud af sin båd. Han plaskede ud i vandet og paddede sig ind til bredden. Bilbo kunne se hans øjne nærme sig. Det var som om tungen klættede fast i munden. Han havde lyst til at råbe, giv mere tid, giv mig tid! Men det eneste, der kom som et pludseligt vrel, var tid, tid! Bilbo blev frelst af rent og skært held, for det var naturligvis det rigtige svar. Gollum blev skuffet endnu en gang. Nu var han ved at blive vred, og han var også træt af lejen. Den havde faktisk gjort ham meget sulten. Dengang steg han ikke op i båden. Han satte sig ned ved siden af Bilbo i mørket. Hobbiten følte sig overordentlig utilpas og adspredt.
Den skal stille os et spørgsmål, min dyrbare. Ja, ja, ja. Der er et spørgsmål til. Ja, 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 sagde Gollum. Men Bilbo kunne simpelthen ikke komme i tanke om det eneste spørgsmål at stille til det modbydelige, våde, kolde væsen, der sad ved siden af ham og pillede og famlede ved ham og skubbede til ham. Han kløede sig, han kneb sig, men han kunne ikke finde på noget som helst. Spørg os, spørg os, sagde Gollum. Bilbo kneb sig og slog løs på sig selv. Han greb sit lille svær, han famlede endda i sin lomme med den ene hånd. Der fandt han pludselig den ring, han havde fundet i gangen og fuldstændig glemt. Hvad er det, jeg har i min lomme? Sagde han højt og talte med sig selv. Men Gollum troede, det var en gåde og blev frygtelig overpisset. Det er ikke retfærdigt. Det er ikke retfærdigt, væsede han. Det er ikke retfærdigt, min dyrebare. Det er ikke retfærdigt sådan at spørge, hvad han har i sine vemmelige små lommer.